Når du er kunde hos din bilpartner, får du ægte køreglæde. På vores værksted betaler du nemlig kun for det, du får. Din bilpartner. Mere kvalitet. Mindre bøvl. Trænger du til ferie sammen med familien? Stena Line har alt, hvad du behøver til den perfekte skiferie. For eksempel 8 personer i Hafjell, 5 døgn fra kun 741 per person. Se mere på stenaline.dk. Drømmer du om køkkenluksus? Netop nu kan dette lækre køkken med 40 mm bordplade, børnesikrede hylder og alt i luksus over hvidevarer blive dit for kun 19.995, alt inklusive. Vordingborg Køkkenet. Luksus alle har råd til. Velkommen til ombygningssalg hos Max Jessen i D-møbler Terndrup. Hold da op, hvor jeg har et stort udvalg af senge. Ja, kom og bliv inspireret i den 6.000 kvadratmeter store møbeludstilling, der snart bliver endnu større. Lige nu er der ombygningssalg med masser af tilbud. Husk søndag åbent 10-16. Vi glæder os til dit besøg hos ID-møbler Max Jessen Terndrup. Hop i poolen. Direkte fra Aalborg. Hos Startur har vi det største udvalg med direkte afgang. For eksempel vinterferie på Gran Canaria fra kun 2.498. Startur. Dage, du aldrig glemmer. Nå, jeg troede, du havde fået en baby, da du sagde, du havde fået en lille ny. Ej. Nå, hvad? Ja, du kommer jo så bare igen med den lille ny, når den skal have service, og du mister ikke fabriksgarantien af den grund. Tak, Bjarne. Ja. Automester. Service og reparation på alle bilmærker. Den klarer vi. Hos Vendjahuset gør vi dine boligdrømme til virkelighed, ligesom vi har gjort i mere end 30 år. Dygtige arkitekter og faste håndværkere sikrer dig den bedste kvalitet, moderne indretning og gennemtænkte detaljer. Selvfølgelig til den helt rigtige pris. Kom og bliv inspireret. Vi har åbent hus på søndag på Sportvænget i Godthåb mellem 14 og 16. I Føtex er der altid gode tilbud. Det er utroligt dejligt, latterdum. For eksempel en pakke guldkorn for kun 10 kroner. Ja, du hørte det rigtigt. Kun 10 kroner. Føtex er sej. Vi gør mere for dig. You're the first thing that comes to my mind when I wake up. It's like you never left this room at all. Don't wanna ever lose this feeling. So keep on shining. JKE er designet til et godt køkkenliv. Kom ind og se vores flotte køkkener. Lige nu er der kampagnepris på hvide højglanskøkkener. JKE Design. Et godt køkkenliv. Opel Corsa har fået et facelift og ser nu skarpere ud end nogensinde. Men den er stadig udstyret med fjernbetjent centrallås, multijusterbart rat, varme i forsæderne, elbetjente sidespejle og flere andre finesser. Du kan også kende den på prisen. Opel Corsa er stadig tysk kvalitet fra kun 119.950. Kom til åbent hus hos din Opel-forhandler og få en prøvetur. Opel. Vi er leben autos. De to vigtigste ord i Nørre Sundby Bank er ja og nej. Det nemmeste ville være at sige ja, for at jeg ville gøre dig glad. Men ikke hvis det senere viser sig, at et nej ville have været på sin plads. Det er ikke en ja-siger, du har brug for, men en professionel rådgiver, der bruger sin sunde fornuft og siger tingene, som de er. Så ved du, at det ja, du får, det er det rigtige. Tag os på ordet. Kan vi ikke gøre det bedre end din nuværende bank, så får du 3 flasker vin for ulejligheden. Se mere på nørresundbybank.dk.